Nicoline Nielsen og ind med, eller ud med Riefner. Ashley Riefner. Ja, lidt heldig ud mod Lar. Enjoy. Nielsen spiller med hjørnesparket, så skal der lige omrokeres lidt. Johansson kigger ud mod Lene Terp. Vi er i gang. En god udfordring. Lad os se, om det kan komme til noget. Omeva, og det er altså Lau Frank, der startede ind i opgøret og sejren i weekendens kamp mod Brøndby. Scorer mod Hibernian tidligere. Der var hun altså knap nok født. Nicoline Nielsen, der her sparker hjørnespark for hjemmeholdet. Ind mod Samson, der ikke kommer ud til den. Vi ved, at 65 minutter af kampen her, og Nielsen nu lader bolden gøre arbejdet. Stille og rolig nedtagning af Nicoline Nielsen. Så er der muligheder den anden vej. Omeva er løbet dybt. Nielsen, der er kommet op. Haynes forlod banen tidligere. Og det skal de jo selvfølgelig drage løst. Kaster hun så ind med hovedet i den tackling, så er der plads frem i banen. Spørgsmålet er, om man bare skal forsøge at holde i den. Masser af plads ud til højre. Det er Scotty Jørgensen med indlæg.